Hej. Jeg er exceptionelt træt, men det er godt, fordi så skal jeg simpelthen ikke lave noget i dag andet end at gøre det, som Guldborg han beder mig om. Men Guldborg han skal bestemme min mad en hel dag. Det er mig. Og jeg spiser det bare. Så vi skal igennem 5 forskellige måltider. Morgenmad, middagsmad, aftensmad, en dessert og en snack. Så det bliver ret interessant det her. Og som det allerførste, så skal vi lige ud og købe ind til noget morgenmad. Vi skal i Coop. Guldborg han går nu, fordi han skal ind og købe ind til mig. Jeg skal ind og finde din morgenmad. Nu venter vi bare på, at Gulle han kommer tilbage. Halle, halle. Se med det samme, hvad du skal have. Ja, bare vent til vi kommer hjem. Okay. Jeg har så haft morgenmad til dig. Ja, du skal have en toast. En parese toast. Men selvfølgelig ikke en normal toast. Jeg synes, du skal have en tun toast. Det lyder faktisk meget lækker. Det kan godt være, det kan noget, men det lyder lidt ulækkert. Hvordan fanden har Steff Holberg lavet en toast? Jeg tænker bare, at vi har 2 stykker brød til noget ost og skinke imellem. Ja, okay. La-di-de, la-di-de, la-di-du, la-di-du. Jeg tager sandwich med tun i. Lækkert. Så har jeg lagt dem i ovnen. Det er med tun sandwich toast. Au, satan. Altså, det lugter ikke engang dårligt. Prøv lige at dufte til det. Det dufter faktisk bare af ristet brød. Smager udmærket. Hvad? Huh? Nå, okay. Det var ikke planen. Det er en lille smule tør. Men det er også rent smagsmæssigt, så er det faktisk udmærket. Jeg ved ikke hvorfor, men ost og tun, det går bare rigtig godt sammen. Ærligt, jeg forstår det ikke. Ja, jeg forstår det jo ikke. Men det gør jeg ikke. Maddans. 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 Men hvor er jeg dog glad for, at du ikke bad mig at spise en toast med leverpostej. Det smagte også godt. Nå. Hælder du skal have en frokostmålle? Gulle! Kom her! Jeg vil gerne sige tak for mad. Velbekomme. Huh, du lugter af tun ud af munden, det er faktisk meget. Jamen velbekomme! Det blev overraskende lækkert. Vi ses, når jeg skal have noget at spise næste gang. Gulle? Ja? Jeg vil være lidt sulten. Ja. Og det betyder faktisk, at vi skal ned og handle til din frokost. Ja. Og samtidig, der handler vi også til din aftensmad. Det glæder mig faktisk til. Ja, det skal vi ned og handle til nu. Vi ses igen nede i studiet. Molle, ja. Nu har jeg været oppe at handle, og jeg har købt noget mere brød. Og du tænker nok, hvad skal du have på? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Det gør jeg nu. Okay, der skal du selvfølgelig have noget krabbesalat. Jeg har ikke smagt det før, jeg ved ikke, hvordan det smager. Og så tænker jeg, så topper vi den af med en lille smule viskesovs. Okay, spændende. Og hvor laver sandwich med dig, Molsen. Så lader vi skåre ovenpå. Krabsalat på 2 stykker sandwichbrød. Hvad dufter det af? Krabbe og salat. Kommer lidt whisky sauce på. Altså, det kan jo godt være, at det kan et eller andet. Ja. Så prøver vi. Det er stærkt, der sovs der. Det der krabbe noget, synes jeg ikke er så slemt. Men sovsen er en lille smule stærk. Altså, det er nok ikke noget, jeg sådan selv vil vælge. Men det er ikke... Det er ikke klamt. Men det er heller ikke lækkert. Fy for helvede lugter kål i det her køleskab. Resten af mine ting skal smage lækkert i dag. Nej, det skal de ikke. Tak for mad. Velbekomme. Jeg behøver ikke mere, tak. Det er dessert, det er viskesovs uden noget ej. Nu har jeg fået min frokost, og så er der snack, aftensmad og dessert tilbage. Vil du have en snack nu? Nej, jeg skal lige slå mave. Nu. Tager vi ud og får en snack lavet med. Let's go! Ja, og vi skal til Esbjerg. Du skal have en snack fra Mac'en. Ja. Jeg skal have en snack fra Mac'en. Farvel. Og så går han på eventyr. Der kommer han
Hvad satan? Jeg har købt noget til dig i går. Det her, det er en McFlurry med karamel og popcorn. Og jeg har så købt en lille McFlurry Smarties. Nå ja, lad os prøve at smage. Hvad var det, du sagde? Karamel og popcorn? Mhm. Den smager bare meget af karamel. Gør det? Og så knaser den lidt. Jeg har også købt en ekstra accessories med til Denise. Det er den med kroner. Den tænker jeg, du lige kunne knuse i. Lad os prøve at smage med makron i. Det gør den helt bedre. Det var meningen, det skulle være en mærkelig blanding. Så skulle jeg købe en cheeseburger, du skulle æde med i stedet for. Det kan være, du bare hellere ville have haft en krabbe sandwich med whisky mere. Hvis du kom til mig og sagde, her Moller, hvad fanden der kommer og sagde på boblemanden? Hvad fanden der kom og sagde på boblemanden? Både i går og i dag, hvor vi har filmet, har vi snakket om sæbeboblemanden. Og så kommer han bare! Nå, hvad kom og sagde på boblemanden? Men jeg kiggede bare lige, så kunne jeg se. Han har en hjelm på ham der. Det har sæbeboblemanden! Vi har fået en snack nu. Vi skal hjem til guldet. Ja, vi skal hjem til mig igen. Så er jeg altså ved at være en lille bitte smule sulten igen. Guldet har lige gået på WC. Vi skal finde ham, og så høre ham. Hvad det er, jeg skal have spist? Til aftensmag. Filmer du mig? Du er disser! Nej, jeg er faktisk lige kommet op. Hvad skal jeg have til min aftensmad? Det vil jeg hellere vise, end at fortælle. Og jeg er både lidt tød, men også sådan lidt. Du skal sgu have boller i grej. Og det kan jeg vist godt lide. Så synes jeg også, at du skulle have en omgang brændende kærlighed. Fordi så får du bare lov til at blande de der to sammen, når de er færdige. Lækker. Jeg tror ikke, det bliver helt skidt. Jo, for jeg kan ikke lide brændende kærlighed. Nej. Boller i kaj. Det dufter dejligt. Mm. Mm, smager rigtig godt. Kommer der noget pis? Au, det er varmt! Au! Det ligner faktisk lidt sådan noget, man giver til babyer. Det ligner lidt sådan bræk-agtigt. Det smager faktisk generelt ikke af en skid, det her. Gør det ikke? Hverken det ene eller det andet. Jo. Jeg kan smage løg. Jamen helt ærligt. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at blande kartoffelmos med majs. Ris. Men jeg tænker, vi ikke engang skal være den første. Det hedder med noget af en speciel ret, det her der. Hvis I vil se, hvor heldig guld er, så vent til i morgen. Der kommer en video ud, hvor der er, jeg skulle styre hans dag en hel dag. Ja. Brændte boller i kaj, kærlighed. Det giver jeg. Kan det ikke bare hedde boller i kærlighed? Brændte boller. Det giver sgu ikke mere end to. Igen, det er jo ikke klamt. Det var ikke sådan... Altså, jeg er sådan rigtig mæt nu. Tak for mad, Gulle. Velbekomme. Nu skal vi slå mave ind, så vi kan æde snack. Gulle? Ja? Nu går jeg ned i studiet. Mhm. Og så skal jeg finde en dessert? Forventer jeg en dessert, når du kommer ned. Jeg har en dessert. Ja? Bare fordi jeg synes, du har ikke rigtig haft noget, der har været sådan virkelig, virkelig dårligt i dag, vel? Jo. Hvad? Det hele. Jeg har ikke haft noget, der har været godt. Og det tænker jeg, du skal have nu. Så derfor får du en is. Ja, det var dejligt. Det er en Snickers-is med en hvid Snickers-is. Den helt nye Snickers-is, der kom de første. Det smager mega godt. Jeg skal nyde den her. Ja, på det sidste, du får at spise i dag. Kæft, mand, men den frokost var klam. Hvad er nu, den frokost var? Krabbesalat. Nå ja. Jeg synes bare, at du har været overraskende flink ved mig i den her video. Det kunne have været så meget værre. Det var i dag, hvor Gulle han har styret min mad. Jamen velbekomme. Jeg synes faktisk, du har fået interessant mad. Væsentlig mærkelig mad, men det har helt klart været en oplevelse i dag. Så tak fordi du så med, og hvis I godt kunne lide den her video, så giv den et like. Gå ind og følg Gullebøjen på hans kanal, så tror jeg, han bliver rigtig, rigtig glad for det. Og det samme vil jeg gøre, hvis I gør det samme lige her nedenunder, fordi så bliver jeg også rigtig glad. Tak fordi I så med, og indtil næste gang så.
Hej! Det finder vi ud af. Godt grebet. I er mine medlemmer, I er mine medlemmer, og jeg elsker jer. La la la.